Den natten jeg indså, at jeg var fuldstændig alene, var stilheden i lejligheden min så tyk, at jeg næsten kunne tage på den. Barna mine havde lejet ind en natsygeplejer for at passe på mig, mens jeg sov. Men da nogen kom ind på rummet midt den natten, var det ingen barmhjertig engel. Det var noget langt værre, end jeg nogensinde kunne have forestillet mig. I dag skal jeg fortælle dig noget, jeg aldrig troede, jeg skulle dele. Og hvis dette føles genkendeligt i et eneste sekund, beder jeg bare om, at du liker denne videoen og abonnerer. Det vil hjælpe mig at fortsætte og åbne hjertet mit. Mit navn er Margrethe, og jeg er 73 år gammel. Jeg bor i en trang trerumslejlighed i 3. etage i en slidt mursteinsgård i Gamlebyen i Oslo. Væggene er så tynde, at jeg kan høre fru Berg krangle med barnebarnet sit i lejligheden ved siden af, og radiatoren klirrer som et sent spøgelse hver morgen præcis 5:30. Men i det sidste har selv disse kendte lydene føltes fremmede for mig, som om jeg lytter til en andens liv gennem en tyk glasrute. Lejligheden lugter af lavendel luftfrisker, som aldrig helt klarer at skjule eimen af gammelt tæppe og glemte drømmer. Køkkenvinduet mit vender ud mod en trang bakgård, der løskatter leder efter madraster, og nogle gange lurer jeg på, om vi ikke er så ulike, de kattene og jeg. Begge venter vi på, at nogen skal bry sig nok til at lægge mærke til, at vi eksisterer. For 3 uger siden ringte datteren min, Silje, mig fra kontoret sit i Bjørvika. Jeg kunne høre klikkelyden fra de manikyrede neglene hendes mod telefondækselet, den utålmodige tappingen hun har haft siden hun var 12. Mamma, vi har ordnet med en natsygeplejer, som skal se til dig, sagde hun med den stemme, hun bruger, når hun allerede har bestemt sag. Hendes navn er Elin. Hun kommer indom hver kveld rundt 9 for at forsikre sig om, at du tager medicinene dine og sover godt. Jeg ville fortælle hende, at jeg ikke trængte at blive passet på som et barn. Jeg ville sige, at medicinene mine er sorteret i en ukendelig pilledoset, at jeg har sovet helt fint i 7-10 år uden tilsyn. Men ordene sat fast i halsen som en tør brødbit. I stedet hørte jeg mig selv sige, det var vældig omtænksomt af dig, kære. Den første kvelden Elin kom, ventede jeg ved stuevinduet, og så etter skyggen hendes på gaten nedenfor. Nøjagtigt 9:00 hørte jeg skridt i trappen, afmålte og professionelle. Hun var en kvinde i 40-årene med snille øjne og milde hænder, som mindede mig om min egen mor. Hun havde på sig en lyseblå uniform og bare en liten legekuffert, som hun forsigtigt satte fra sig på køkkenbænken min. Fru Pettersen, sagde hun med en myg stemme og en svag dialekt, jeg ikke kunne placere. Jeg er Elin. Jeg skal bare tjekke, at du har det bra i nat. Hun tog blodtrykket mit, tælte pillene mine og spurgte, om jeg trængte noget, før jeg lader mig. Da jeg tilbød hende te, smilte hun og sagde, at hun gerne ville have kamille det, hvis jeg havde det. Vi sat ved det lille spisebordet midt, og for første gang på måneder følte jeg mig ikke som en byrde. Jeg følte mig som en person værd at tage vare på. Den andre kvelden var ganske lig. Elin kom præcis, tjekkede vitalværdierne mine, og vi havde en rolig samtale om hagen hendes på Lørenskov, og mine minder om grøntsagshagen, jeg plejede at stille bag det gamle huset, hvor de bæren. Hun fortalte mig om sine 2 tenåringsdøtre, og jeg viste hende falmede fotografier af barnebarne mine. Men den 3. natten forandrede alt sig. Jeg lå i sengen, iført min favoritnatkjole med de små blå blomsterne, da jeg hørte den velkendte lyden af nøkkelen i låsen. Jeg smilte i mørket, taknemmelig for Elins tilstedeværelse. Men noget var anderledes. Skridtene var tyngre, mere målrettede. Det var ingen forsigtig banking på soverumsdøren min, ingen myg stemme, som spurgte, hvordan jeg havde det. I stedet hørte jeg køleskabsdøren åbne sig med en skarp sugelyd. Der atter skuffer, som blev trukket ud på køkkenet. Den svage raslingen af papirer, som blev flyttet på. Hjertet mit begyndte at hamre mod ribbeina som en fanget fugl. Jeg strakte mig under puten, der jeg havde begyndt at opbevare fars gamle skraldekniv. En vane, som havde udviklet sig de sidste månederne, eftersom nabolaget blev tøffere og min følelse af tryghed minkede. Håndtaget var slidt og glat efter 10 år med min mors hænder og der retter mine egne, som skrælte æbler og kuttede grøntsager til familiemiddager, som nu bare eksisterede i mindet.
Gennem sprækken under soverumsdøren kunne jeg se en lysstråle fra en lommelygt danse over stuevæggen. Dette var ikke Elin. Elin skruede altid på lampen ved sofaen min og fyldte rummet med et varmt gult lys. Dette var en helt anden person. Personen bevægede sig gennem lejligheden min, som om de kendte planløsningen, åbnede skrivebordskuffen, der jeg opbevarede vigtige papirer, rodede gennem den lille træboksen, der jeg havde nødkontanter til matvarer. Jeg lå stivfrossen, med kniven knudet i min skælvende hånd, mens denne fremmede krænkede det eneste sted, jeg havde i igen i verden. Så hørte jeg dem nærme sig soverumsdøren min. Håndtaget blev vrid om sagte, næsten lydløst. En skikkelse snek sig ind i rummet mit, og i det svage lyset fra gatelygten uden for vinduet, kunne jeg se, at det var en ung mand, kanskje 25, klædt i mørke klæder, og med en kaps trukket langt ned over ansigtet. Han var ikke her for at tjekke helsen min eller tælle pillene mine. Han var her for at rane en gammel dame, som han troede ville sove tungt. Han bevægede sig mod kommoden, da jeg opbevarede min afdøde mands klokke og min mors smykkeskrin. Hænderne hans var raske og trængte, mens han åbnede skuffer og kjente efter, hvad de sækker i mørket. Jeg holdt pusten og greb så hardt om knivskaftet, at knokkene mine værkede. Men så snudede han sig mod sengen min. Dame, hviskede han. Stemmen hans var grov og utålmodig. Jeg ved, at du er vågen. Jeg kan se dig puste. Bare hold dig i ro, så er dette fort over. Det var, da jeg indså den sande skrækken i situationen. Barna mine havde ikke ansat en sygeplejer i det hele taget. De havde givet lejlighedsnøkkelen min til nogen, som brugte tilgangen sin til at rane mig. Elin, den ægte Elin, havde sandsynligvis aldrig eksisteret. Alt havde været en løgn for at dække over en eller anden aftale, de havde indgået. En eller anden handel, de havde gjort, som efterlod mig sårbar og alene. Svigget traf mig som et fysisk slag mod brystet. Mine egne barn havde kastet mig til ulvene. Vær så snil, hviskede jeg, stemmen min var knapt hørbar. Jeg har ikke så mye. Tag hvad du vil, bare ikke skad mig. Han lå, en lyd som grus i en blikboks. Jeg skal tage alt, gamle dame. Barna dine sagde, at du ikke engang ville mærke, om nogen kontanter forsvandt. Så du begynder at blive glemsk på dine gamle dage. De ordene knuste noget ind i mig, som jeg ikke engang vidste var helt længere. Barna mine havde diskuteret mig, som om jeg allerede var død. Allerede borte. Bare et problem, som skulle håndteres og tjene penge på. Tyven stak hånden ind i jakken og trak frem en lille notatbok. Selv i mørket kunne jeg se sider dækket med håndskrift. Skal vi se, mumlede han og bladede gennem det, som så ud som en detaljeret inventarliste. Skal være rundt et par tusind i kontanter i køkkenskuffen, smykkeskrin på kommoden, og hun har nogle aktier og sparebrev i det arkivskabet. En inventarliste. Mine egne barn havde givet denne mand en handleliste over mine ejendeler. Det var da det brast for mig. Ikke knak, brast som en gummistrik, som er strukket for langt, og pludselig finder sin kraft i rekylen. Jeg var færdig med at være et offer. Færdig med at blive brugt, manipuleret og forkastet af de samme menneskene, jeg havde ofret alt for at opdrage og elske. Jeg satte mig op i sengen, fremdeles med kniven i hånden, og så med en stemme, jeg knapt kendte igen som min egen. Kom dig ud af hjemmet mit. Tyven snurrede rundt, forskrækket. I det svage lyset kunne jeg se ansigtet hans tydeligt for første gang. Han var yngre, end jeg havde troet, med redde øjne og en svag hage. Ikke en hardbarket kriminel, bare en desperat guttunge barn af mine havde lejet ind for at tømme sin brysomme mors lejlighed. Bliv liggende, gamle dame, sagde han, men stemmen hans vaklede. Han havde ikke forventet, at jeg skulle slås imod. Nej, sagde jeg og rejste mig på skælvende ben. Du kommer dig ud af hjemmet mit akkurat nu, ellers ringer jeg politiet og fortæller dem nøjagtigt, hvem som gav dig den nøglen. I et langt øjeblik stirrede vi på hverandre tværs over soverummet. Så må han have set noget i øjnene mine, et glimt af kvinden, jeg plejede at være før år, med følelsesmæssig misbrug og forsømmelse havde slidt mig ned til ingenting. Han stappede min mors smykkeskrin i jakkelommen og rykkede mod døren. Dette er ikke over, mumlede han.
Familien din har planer for dig, dame. Store planer. Så var han borte, og lejlighedsdøren smalt igen bak ham med nok kraft til at få vinduerne til at klirre. Jeg stod alene på soverummet mit, med kniven i hånden, hjertet hamrende, og forstod endelig det fulde omfanget af mine barns svig. De forsømte mig ikke bare. De jobbede aktivt for at frette mig alt, jeg havde igen, bit for bit, til det ikke ville være noget igen af Margrethe Pedersen end en signatur på de juridiske dokumenterne, de trængte for at tage fuld kontrol over livet mit. Men noget havde vågnet i mig i løbet af de skræmmende minutterne. Noget, jeg troede havde død for mange år siden, da manden min gik bort og barnet min begyndte at behandle mig som en forpligtelse i stedet for sin mor. Det var sinde, ja, men mere end det. Det var selvrespekt. Det var den absolute nægten til at forsvinde stille ind i deres belejlige fortælling om min værdiløshed. Jeg gik ud på køkkenet og lagde mig en kop te med hinder, som endelig havde sluttet at skælve. Mens jeg sat ved det lille spisebordet mit og så solen stå op over Oslo, begyndte jeg at planlægge min frigøring. Men lad mig først fortælle dig, hvordan jeg blev kvinden, som så let kunne forkastes. For historien min begynder ikke med den natten med svig. Den begynder 47 år tidligere, med en 19 år gammel jente ved navn Margrethe, som troede, at kærlighed betydede at give alt og ikke bede om noget tilbage. Jeg mødte Rolf Pedersen i 1974 på en bazar i menighedshuset i Bergen, da damene i menighedsrådet serverede saft, som var for sødt, og kager, som aldrig var helt søde nok. Han var 22, netop tilbage fra førstegangstjenesten, med snille brune øjne og hænder, som lugtede af maskinolien fra jobben hans på værftet. Da han bar mig op til dans til The Way You Look Tonight, føltes det som om jeg svævede en meter over gulvet. Vi giftede os 8 måneder senere i samme kirke, med en modtagelse i menighedssalen og en bryllupsrejseheld på et pensionat i Kragerø. Jeg bar min mors brudekjole, syet ind i midjen og lagt ned i kanten, og bar præstekrager fra fru Rodriguez hage ved siden af. Rolf lovede at elske og ære mig, og jeg troede ham fuldt og helt. Vor første lejlighed var en 2-rums i en bygård over et bageri i en centrumsgade. Lugten af ferskt brød fyldte morgenene vore, og Rolf plejede at bringe mig kaffe på sengen på søndager, sammen med et fortsat varmt rundstykke, han havde charmert ud af herr Johansen nede. Vi havde en vægseng, som kunne slås op i væggen, og et køkken så lite, at vi måtte bytte på at lage mat. Men jeg var lykkeligere, end jeg nogensinde havde forestillet mig. Silje blev født i 1976, 2 uger for tidlig og skrigende, som om hun allerede havde meninger om verden. Martin fulgte i 1988, stille og tankefuld selv som baby, med sin fars øjne og min stahage. Den lille lejligheden hvor blev endda mindre, fyldt med barnesenger, stillebord og leger, som formerte sig som kaniner, men på en eller anden måde føltes det som om vi havde al verdens plads. De første årene var tøffe på den måde unge ægteskab altid er tøffe. For lite penge, for lite søvn, for mange drømmer, som konkurrerede om den samme lille pladsen. Men de var også magiske. Jeg kunne se Rolf lære Martin at kaste bal i den smale bakgården hvor, eller se Silje forsigtigt mate dukkene sine med indbildt te, og tænke, at dette var hvordan lykke så ud. Dette vanlige, kaotiske, vakre livet vi bygde sammen. Rolf jobbede doble skift på værftet slik, at jeg kunne være hjemme med barna. Når fabrikken tilbød overtid i helgene, tog han den uden at klage, og kom hjem med lønslipper som Lotters købe nye sko til Silje, når hun voksede ud af de gamle, eller tage med familien til Frognerparken for at spise is på Martins bursdag. Jeg strukkede hver krone til den skræk, handlede matvarer med en kalkulator og en konvolut med nøjagtigt talte sedler, og tryllede frem magi af køddej, poteter og kærlighed. Du er verdens bedste mor, plejede Rolf at sige, når han kom udslidt hjem fra 14 timers dager, og fandt ud, at jeg på en eller anden måde havde lavet middag af det, som var igen i vort næsten tomme køleskab. Jeg ved ikke, hvordan du får det til, men jeg vidste, hvordan jeg fik det til. Jeg gjorde det ved at sætte alle andres behov foran mine egne hver eneste dag, uden spørgsmål eller klage. Da Silje trængte ekstra hjælp med læsning, tilbragte jeg timer med hende hver kvæld, og gik gennem de samme ordene om og om igen, mens min egen middag blev kald.
Da Martin fik lungebetændelse som 5-åring, sov jeg i en stol ved siden af sengen hans i 6 nætter og tjekkede pusten hans med jævne mellemrum, mens Rolf jobbede for at betale for medicinerne hans. Jeg ofrede mig ikke. Jeg elskede dem på den eneste måde, jeg vidste hvordan. Fuldstændig, uselvisk, med hver fiber i kroppen. Og i mange år blev den kærligheden gengældt i fuldt monn. Silje plejede at give mig løvetand fra hagen og erklære dem for verdens vakreste blomster. Martin krøllede sig sammen i fanget mit for godnathistorier. Hans lille varme krop stolte fuldt og helt på, at jeg ville holde monstrene borte. Etter hvert som barna blev ældre, blev familietraditionerne vore ryggraden i livene vore. Hver lørdag morgen lagde vi pandekakker formet som dyr. Rolf var ekspert på elefanter. Jeg specialiserede mig på sommerfugler, og barna skabte skabninger, som bare fandtes i deres fantasi. Søndagsmiddager var hellige. Hele familien samlede rundt det lille bordet vort, mens jeg serverede søndagsstæk eller kødkager, og vi delte de bedste og værste delene af ugen vor. Fotoalbummene fra den tiden er fyldt med bursdagsselskaber i stuen vor, julemorgener med gaver pakket ind i avispapir, sommerpiknikker i parken, da Rolf dyttede barna på husker til armene hans værket. På hvert billede ler vi, klemmer eller står bare tæt sammen, en enhed, et lag, en familie. Men gradvis, næsten umærkeligt, begyndte ting at forandre sig. Det startede, da Silje fyldte 13, og pludselig syntes alt jeg gjorde var flaut. Mamma, du forstår ingenting, blev hendes konstante refræng. Klærne jeg valgte ud til hende var fejl. Madpakkene jeg smurte var fejl. Måden jeg vinkede farvel på, da jeg slap hende af på skolen, var pinlig fejl. Jeg sagde til mig selv, at dette var normal tenåringsadfærd, at hun ville komme tilbage til mig etter hvert. Martin blev i mellemtiden stillere og mere fjern. Han lod mig fortsat klemme ham godnat, men samtalene blev stadig vanskeligere. Når jeg spurgte om dagen hans på skolen, trak han på skuldrene og sagde grejt, og forsvandt så ind på rummet sit med lekserne og fodboldkortene sine. Jeg overbeviste mig selv om, at han bare blev mere selvstændig, at dette var en sund udvikling. Rolf lagde også mærke til ændringerne. De bliver voksne, Margrethe, sagde han, når jeg bekymrede mig for barnas økende kulde mod mig. Dette er, hvad barn gør. De skyver forældrene fra sig for at finde ud, hvem de er. Men må de skyve så hardt? Spurgte jeg, og han trak mig ind til se og lovede, at de fortsat elskede mig. De lærte bare at elske anderledes. Da Silje blev færdig med videregående, kunggjorde hun, at hun skulle til universitetet i Oslo for at studere økonomi. Det var drømmen hendes, sagde hun. At jobbe på Aker Brygge, tjene ordentlige penge og leve et ordentligt liv. Ikke som den lille, begrænsede tilværelsen, hun havde vokset op med i Bergen. Hun sagde det, som om livet vort sammen havde været et fængsel, hun endelig slap ud af. Vi havde ikke råd til, at hun skulle flytte til Oslo. Både Rolf og jeg vidste det, selvom ingen af os satte højt til at begynde med. Levekostnaderne og alt andet var mere end han tjente på et år, selv med overtid. Men Silje havde bestemt sig, og hun havde jobbet så hardt på skolen, havde så perfekte karakterer. Hvordan kunne vi være forældrene, som knuste datterens drømmer? Vi finder en løsning, sagde Rolf til hende, og jeg så hele ansigtet hendes lyse op af glæde og muligheder. At finde en løsning betød, at jeg begyndte at jobbe igen for første gang siden Silje blev født. Jeg fik job på en lokal café, jobbede frokostvagter fra 5 om morgenen til 2 om eftermiddagen, servede kaffe og æg til bygningsarbejdere og kontorister, som lagde igen tips i mønter og krøllede sedler. Fødderne mine hovnede op i de billige skoene, jeg havde råd til, og jeg kom hjem hver dag og lugtede af stegt bacon og udmattelse, men det var værd det at se Siljes begejstring for fremtiden sin. Rolf tok også på se ekstra arbejde og brugte helgene på at reparere biler for naboer og male hus for venner af venner. Vi spiste mye ris og bønner det året, handlede udelukkende på loppemarkeder og sagde op fasttelefonen for at spare nogen 100-lapper i måneden. Men på en eller anden måde klarede vi at skrabe sammen nok penge til at sende Silje til Oslo. Den dagen vi kørte hende til togstationen, klemte hun os begge hardt og lovede at ringe hver uge. Jeg elsker dere, viskede hun i øret mit, og for et øjeblik var hun den lille jenta mi igen. Hun som plejede at give mig løvetand og kalde dem vakre.
Samtalene kom jævnligt til at begynde med. Silje fortalte os om studierne, romkammeraten, den utrolige energien i byen, som hun kunne kende sure gennem kroppen. Men gradvis blev samtalene kortere og sjældnere. Hun var optaget med studier, sagde hun. Det var gruppeprojekter, praksispladser og sociale arrangementer, hun ikke kunne gå glip af. Martin blev færdig 2 år senere og bestemte sig for at studere i Oslo han også, på BI. Jeg var lettet over at have i det mindste et barn i samme by, selvom han havde vokset til en alvorlig ung mand, som så ud til at betragte samtalerne vore som forpligtelser, som skulle fuldføres så effektivt som muligt. Han studerede økonomi og tilbragte mesteparten af fritiden sin med venner, jeg aldrig mødte, og gjorde aktiviteter, han aldrig beskrev i detalj. Hvordan var dagen din? Spurgte jeg, når han kom hjem om kvældene. Grej, svarede han, og gik ret til rummet sit. Skete det noget interessant på forelæsningene? Ikke egentlig. Det var som at prøve at have en samtale med en fremmed, som høfligt tolererede min tilstedeværelse. Rolf og jeg sagde til os selv, at dette var midlertidigt. Når barna var færdige med studierne og startede karriererne sine, når de slog sig til ro og kanskje fik egne familier, ville de forstå, hvad vi havde ofret for dem. De ville sætte pris på kærligheden, vi havde givet så frit, og de ville gengælde den. Men det var ikke det, som skete. Silje blev uteksamineret fra UiO og fik umiddelbart job i et investeringsselskab på Aker Brygge. Som 20-åring tjente hun mere penge end Rolf og jeg tilsammen nogensinde havde tjent på et år. Hun flyttede ind i en studiolejlighed på Frogner, som kostede mere i måneden end huslejen vor. Og da hun ringte for at fortælle os om det, var stemmen hendes lys af succes og præstation. Jeg klarer mig endelig, mamma, sagde hun, og jeg kunne høre tuting fra drusjer og prating fra folk i baggrunden. Dette er det, jeg altid har drømt om. Jeg er så stolt af dig, sagde jeg til hende, og jeg mente det. Men det var noget i stemmen hendes, som føltes som afstand, som om hun ringte fra en anden planet, i stedet for bare en anden by. Martin blev uteksamineret og fik job i et teknologiselskab i Oslo centrum. Han flyttede ind i sin egen lejlighed, en elegant toroms i en ny bygning med portvagt og træningscenter. Da Rolf og jeg besøgte den for første gang, blev jeg forbløffet over det moderne køkkenet med granitbænker og hvidevarer i rustfrit stål, badet med regndusch og varmekabler. Du har gjort det så bra for dig selv, sagde jeg til ham og strøk hånden over den glatte bænkepladen, som sandsynligvis kostede mere end alle møblerne i lejligheden var til sammen. Ja, sagde han uden at møde blikket mit. Det har jeg vel. Men det var ingen varme i stemmen hans, ingen stolthed over at dele successen sin med forældrene, som havde gjort den mulig. Det var som om han viste frem lejligheden sin til høflige bekendte, folk han følte sig forpligtet til at imponere, men ikke bryde sig specielt om. Barna begyndte at komme sjældnere hjem. Silje kom på besøg til jul og kanskje påske, og fløj ind fra udlandet for raske, virvelvindagtige ture, som føltes mere som forretningsmøder end familiegenforeninger. Martin boede 20 minutter unna, men vi så ham kanskje en gang i måneden, vanligvis til søndagsmiddag, som han afbrød med undskyldninger om job eller tidligere aftaler. Under besøgene virkede de utålmodige med historierne vore, kædede sig over rutinerne vore, og var ivrige efter at komme tilbage til sine virkelige liv. Da jeg prøvede at vise Silje billeder fra vores gamle familieferier, eller spørge Martin om barndomsmindene hans fra lørdagspandekagerne, smilte de høflige og skiftede tema. Du lever i fortiden, mamma, sagde Silje en gang, da jeg nævnte, hvor mye jeg savnede familietraditionerne vore. Du må fokusere på det, som sker nu. Men det, som skete nu, var, at barna mine forsvandt fra livet mit, bit for bit, år for år. De ringte på bursdagen min og morsdagen, sendte julekort med navnene sine signet med en håndskrift, jeg knapt kendte igen. Men varmen, forbindelsen, den dybe, varige kærligheden, som engang havde defineret familien vor, alt det syntes at have fordampet som morgenduk. Rolf lagde mærke til det også. De er voksne nu, sagde han, når jeg bekymrede mig for, hvor fjerne de var blidt. De har sine egne liv at leve, men må deres egne liv ekskludere os fuldstændig, spurgte jeg. Han havde aldrig et godt svar på det spørgsmålet. Rolf fik sit første hjerteinfarkt, da han var 50 år gammel.
Det skete en tirsdag morgen, mens han klædte på se for at gå på job. Jeg hørte ham råbe navnet mit. Stemmen hans var rar og anpusten. Og da jeg skyndte mig ind på soverummet, fandt jeg ham siddende på sengekanten, ansigtet gråt af smerte. Ambulanceturen til sygehuset var de længste 20 minutterne i mit liv. Jeg holdt Rolfs hånd, mens ambulancepersonalet jobbede rundt os, og alt jeg kunne tænke på var, hvordan jeg ikke kunne miste ham, hvordan hele verden min ville kollapse, hvis han ikke var der for at dele den med mig. Silje kom fra en forretningsrejse den kvelden. Ansigtet hendes var anspændt af bekymring og noget andet, jeg ikke kunne identificere. Martin kørte ret til sygehuset fra kontoret sit og sat på venterummet med os, med laptoppen åben, og svarte på e-poster, mens faren hans kæmpede for livet 3 rum under. Rolf overlevede, tak Gud, men han var anderledes etterpå. Svagere, mere forsigtig, let sliten af aktiviteter, som engang havde givet ham energi. Lægerne sa at han kunne leve normalt i mange år, hvis han tog vare på sig selv, men den usynlige tråden, som altid havde knyttet ham til livet selv, virkede slidt og skør. Jeg blev hans omsorgsperson uden nogen bevidst beslutning om at gøre det. Jeg administrerede medicinene hans, planlagde lejeaftalene hans, overvågede kostholdet og træningen hans. Når han følte sig stærk nok, tog vi korte ture i nabolaget, med armen min i hans, mens vi bevægede os sagte forbi de kendte husene og butikfacaderne i livet, vi havde bygget sammen. Barna besøgte oftere under Rolfs rekonvalescens, men jeg begyndte at lægge mærke til noget urovækkende med opmærksomheden deres. De spurgte ikke om helsen hans, fordi de var bekymrede for at miste faren sin. De spurgte om helsen hans, fordi de var bekymrede for, hvad som ville ske med mig, hvis de gjorde det. Mamma, har du tænkt på, hvad du ville gjort, hvis pappa blev værre? Spurgte Silje under et af besøgene sine. Mener du, hvis han døde? Sagde jeg ret ud. Vel, ja. Du kan ikke tage vare på denne lejligheden alene. Du kører ikke bil. Du ved ingenting om økonomi, forsikring eller juridiske ting. Kanskje det ville være bedre, om du begyndte at tænke på andre boformer nu, mens du fortsat har tid til at planlægge. Andre boformer. Hun mente omsorgsbolig, selvom hun var for høflig til at sige det direkte. Faren din er ikke døende, sagde jeg til hende. Og når den tid kommer, hvis den kommer, skal jeg finde ud, hvad jeg må gøre. Men ordene hendes plantede et frø af frygt, som voksede sig større for hver dag. Hvad ville ske med mig, hvis Rolf døde? Sparepengene vore var beskedne, for det meste brugt op på årevis med studiestøtte og medicinske regninger. Lejligheden var under kommunal regulering, men fortsat dyr på en enkeindtægt, og jeg måtte indrømme, at Silje havde ret i mine praktiske færdigheder. Rolf havde altid taget sig af økonomien, forsikringen, det komplicerede ved voksenlivet. Jeg prøvede at snakke med Rolf om frygten min, men det virkede grusomt at belaste ham med mine bekymringer, når han jobbede så hardt bare for at holde sig i live. I stedet begyndte jeg at følge nøjere med, når han balancerede regnskabet eller tog se af strømregningene. Jeg stillede spørgsmål om forsikringspolisene og pensionskontoene vore, og prøvede at forstå det økonomiske landskabet, jeg en dag kanskje måtte navigere alene. Rolf levede i 6 år til et af hjerteinfarktet, år som var roligere og mere ømme end vor tidlige ægteskab havde været. Vi lærte at finde glæde i mindre ting, krydsord løst sammen ved køkkenbordet, gamle filmer set mens vi holdt hænder på sofaen, samtaler som slyngede sig gennem 10 år med fælles minder. Barna fortsatte at drive længere bort fra vor bane. Silje forlovede sig med en mand ved navn Thomas, som jobbede med private equity, og boede i en toplejlighed på Tjuvholmen. Da hun tog ham med hjem for at møde os, var han høflig, men tydelig ukomfortabel i vores beskedne omgivelser. Han tjekkede telefonen sin under middagen, og virkede lettet, da det var på tide at gå. Martin begyndte at date en kvinde ved navn Jannike, som var advokat med specialisering i selskabsret. Hun var helt hyggelig de 2 gangene vi mødte hende, men jeg kunne se hende arkivere os i en mental kategori mærket harmløse slægtninger, som skulle håndteres med passende mellemrum. Da Silje giftede sig, var brylluppet i Oslo en overdådig affære på et hotel, som kostede mere for en nat end Rolf, og jeg havde brugt på hele brylluppet vort. Ceremonien var vakker, men jeg følte det, som om jeg så den på lang afstand,
Som om jeg observerede brylluppet til bekendte, i stedet for at fejre min datters lykke. Du ser fantastisk ud, kære, sagde jeg til Silje, da jeg klemte hende efter ceremonien. Tak, sagde hun. Men opmærksomheden hendes var allerede på vej forbi mig til næste person i køen, som ventede på at gratulere. Martin giftede sig et år senere i Oslo, men brylluppet var like formelt og fjernt. Jannikes familie fyldte mesteparten af gæstelisten. Vellykkede fagfolk, som så ud til at kommunicere udelukkende i akronymer og aktiekurser. Under modtagelsen fandt jeg mig selv siddende ved et bord med Rolfs ældre tante og 2 af Jannikes grandtanter, alle smilende høfligt til hverandre, mens den virkelige fejringen skidede rundt os. Barnebarna begyndte at komme like etter. Silje fik tvillinger, Emma og Jakob, i 2008. Martin og Jannike fik en datter ved navn Sofie i 2010, efterfulgt af en søn ved navn William i 2012. Pludselig var jeg bedstemor, en rolle jeg havde drømt om i årevis. Men selv barnebarna føltes som om de tilhørte andres liv, ikke mit. Silje boede i Oslo med familien sin i et rækkehus, som havde kostet flere millioner kroner. Når jeg besøgte, noget som ikke var ofte, fordi flybilletter var dyre, og jeg var red for åfly, var tvillingerne høflige, men reserverte. De kaldte mig bedstemor Margrethe, med forsigtige stemmer, og viste mig rommene og læggende sine med den samme høfligheden, de ville vist enhver voksen gæst. Martins barn boede 20 minutter under, men jeg så dem kanskje 6 gange i året. Vanligvis på bursdager eller i højtider, der jeg var en af mange voksne, som kæmpede om opmærksomheden deres. Sofie var genert og alvorlig, bar altid på en bog og så ud, som hun heller ville læse end at deltage i familiesammenkomster. William var mere udadvendt, men på en performativ måde, som om han havde lært, at visse adfærder var forventet i sociale situationer. Jeg prøvede at knytte bånd med dem på den måde, jeg forestillede mig, at bedstemødre skulle knytte bånd med barnebarn. Jeg købte gaver til bursdagene deres, prøvede at huske favoritfarverne og hobbyerne deres, stillede dem spørgsmål om skole og venner. Men det var en barriere mellem os, jeg ikke klarte at bryde gennem. En usynlig vægge, som holdt forholdene var høflige og overfladiske. Kanskje det var fordi de havde så mye mere, end jeg nogensinde havde kunnet give forældrene deres. De boede i vakre hus med egne soverum og bad, gik på private skoler, tog musiktimer og spilte organiseret idræt. Livene deres var strukturerede og privilegerede på måder, som fik mine enkle tilbud. Hjemmebagte kager, håndstrikkede skjerf, historier om forældrenes barndom, til at virke gammeldagse og irrelevante. Eller kanskje det var fordi forældrene deres aldrig havde snakket med dem om ofrene Rolf, og jeg havde gjort for at give dem bedre liv. Kanskje Silje og Martin havde skrevet om historien om barndommen sin, redigeret bort delene, da forældrene jobbede flere jobber, og klarte se uden slik, at barna deres kunne få det, de trængte. Uanset årsak, forblev jeg for altid i periferien af barnebarnes liv. En mindre karakter i historierne, de skrev om sig selv. Rolf døde en torsdag morgen i april 2019. Han havde følt sig sliten dagen før, mere sliten end vanlig, og jeg foreslog, at han skulle bestille time hos kardiologen sin. Men da jeg vågnede ved siden af ham den morgen, var han borte. Ansigtet hans var fredelig og stille i morgenlyset, som strømmede ind gennem soverumsvinduet vort. Ambulancepersonellet var snille, men saglige. Det var ingenting at gøre, forklarede de. Hjertet hans havde ret og slet stoppet i løbet af natten, sandsynligvis uden smerte eller frygt. Efter 43 års ægteskab havde Rolf forladt mig like stille, som han havde levet. Begravelsen var godt besøgt af naboer og gamle venner. Folk, som huskede Rolf som en god mand, som havde jobbet hardt og elskede familien sin. Silje og Martin holdt mindetaler, som malte portrætter af faren deres som en dedikeret forælder og forsørger, noget han absolut havde været. Men da jeg hørte dem snakke, føltes det som om de snakkede om en karakter i en bog, i stedet for manden, som havde bragt dem kaffe på sengen, når de var syge, som havde lært dem at cykle og køre bil og balancere regnskabet. Efter ceremonien, efter modtagelsen, efter at den sidste ildfaste formen var returneret, og det sidste kondolensekortet var læst, fandt jeg mig selv alene i lejligheden Rolf, og jeg havde delt i 20 år. Stilheden var anderledes end nogen stilhed, jeg nogensinde havde oplevet. Ikke fredelig,
ikke afslappende, men tom på en måde, som syntes at give ekko gennem alle rum. Barna var opmærksomme i nogle uger efter begravelsen, ringte jævnligt og stak innom for Åse til mig. Men gradvis, uundgåeligt, vendte de tilbage til sine egne liv og sine egne rutiner, og jeg blev overladt til at finde ud, hvordan jeg skulle være enke, hvordan jeg skulle være alene, hvordan jeg skulle være Margrethe Pedersen i stedet for halvparten af Margrethe og Rolf. Det var da de virkelige forandringerne begyndte. Inden en måned efter Rolfs død begyndte Martin at foreslå, at jeg kanskje ville være lykkeligere i en mindre lejlighed. Dette stedet er for stort for dig nu, mamma, sagde han, når han besøgte, og huslejen vil bare fortsætte at stige. Ville du ikke være mere komfortabel et sted med mindre vedligehold, færre trapper at gå? Silje nærmede sig problemet fra en anden vinkel. Under telefonsamtalene nævnte hun tilfældige omsorgsboliger, hun havde hørt om. Steder, der ældre kunne opretholde sin uafhængighed, samtidig som de havde tilgang til støttetjenester. Det er ikke et sygehjem, mamma, præciserede hun raskt. Det er mere som et feriested, der alle tilfældigvis er over 65. Jeg forstod, hvad de egentlig sagde. De ville, at jeg skulle forsvinde ind i en institutionel setting, der jeg ikke længere ville være deres ansvar, da de kunne besøge af og til, og føle, at de var gode barn uden måtte tage sig af sin aldrende mor. Men jeg var ikke klar til at forsvinde. Jeg var 70 år, ikke 90. Jeg var frisk, mobil, i stand til at tage vare på mig selv. Vigtigst af alt, lejligheden i Gamlebyen var det sidste sted på jorden, der jeg fortsat følte mig knyttet til Rolf, til barnas barndom, til kvinden, jeg havde været før sorg, og ensomhed begyndte at slette mig bit for bit. Jeg flytter ikke, sagde jeg til dem begge, bestemt og gentagne ganger. Dette er mit hjem. Skuffelsen deres var subtil, men umiskendelig. De havde håbet på en rask, ren løsning på problemet med mig, og i stedet måtte de fortsætte at håndtere en mor, som nægtede at forsvinde belejligt. Det var da de økonomiske samtalerne begyndte. Martin tog over administrationen af Rolfs dødsbo, noget som ikke var kompliceret, siden vi ikke havde mye at administrere. Det var en liten livsforsikring, hvor beskedne sparekonto og de månedlige trygdeydelserne, jeg havde krav på som Rolfs enke. Det var ikke mye penge, men det var nok til at dække huslejen og grundlæggende udgifter, hvis jeg var forsigtig. Men Martin virkede bekymret for min evne til at håndtere økonomi ansvarlig. Mamma, du har aldrig balanceret et regnskab i dit liv, sagde han under en af samtalerne våre. Pappa tog sig altid af alt dette. Kanskje det ville være bedre, om jeg administrerede kontoene dine, bare for at sikre, at alle regningerne bliver betalt i tide. Forslaget var fornuftigt på overfladen, men noget med det gjorde mig ukomfortabel. Jeg havde set Rolf håndtere økonomien i 40 år. Jeg forstod, hvordan budgetter fungerede, hvordan man prioriterede udgifter, hvordan man strukkede en krone, når det var nødvendigt. Bare fordi jeg aldrig havde været den, som skrev checkene, betød det ikke, at jeg var ude af stand til at lære. Jeg sætter pris på din bekymring, sagde jeg til Martin, men jeg tror, jeg kan administrere mine egne penge. Skuffelsen hans var mere åbenbar denne gangen. Mamma, jeg prøver bare at hjælpe dig. Jeg vil ikke, at du skal blive forvirret eller overvældet. Forvirret. Overvældet. Som om jeg allerede var på vej ind i senilitet i en alder af 70. Silje nærmede sig samme problem fra sin egen vinkel. Under et af besøgene sine foreslog hun, at jeg kanskje burde vurdere at give hende en fremtidsfuldmagt. Bare som en forholdsregel i tilfælde jeg nogen gang blev ude af stand til at tage beslutninger for mig selv. Det er bare en sikkerhedsforanstaltning, mamma, forklarede hun. Du er frisk nu, men hvad om du fik et slag eller udviklet demens? Hvis noget skete med dig, ville Martin og jeg trænge juridisk myndighed til at handle på dine vegne. Igen virkede logikken fornuftig, men det var noget i tonen hendes, noget ivrig og forventningsfuldt, som fik mig til at nøle. Lad mig tænke på det, sagde jeg. Selvfølgelig, tag den tiden du trænger, svarede Silje. Men jeg kunne se frustrationen flimre bag det høflige smilet hendes. I løbet af de næste månederne blev forslagene mere insisterende. Jeg trængte hjælp til at administrere medicinerne mine, sagde de, selvom jeg aldrig havde glemt en dose eller taget fejl piller. Jeg trængte, at nogen så til mig jævnligt, sagde de,
fordi at bo alene i min alder var farlig. Jeg trængte at forenkle livet mit, sagde de, fordi jeg blev ældre og mindre i stand til at håndtere komplekse beslutninger. Med hver samtale følte jeg, at jeg blev mindre og mere magtesløs i deres øjne. Den kompetente kvinde, som havde opdraget dem, som havde styrt en husholdning og haft jobber og taget utallige beslutninger, store og små, blev omskrevet til en forvirret ældre person, som trængte konstant tilsyn og vejledning. Men sandheden var, at jeg klarede mig helt fint på egen hånd. Jeg havde lært at balancere regnskabet mit, betale regninger på net og navigere i labyrinten af Helfo og Nav. Jeg tog bussen til legeaftaler og matbutikken. Jeg opretholdt venskab med naboer, jobbede frivillig på et lokalt læseprogram og læste glupsk fra Deichmann. Jeg var ikke i forfald eller mistet fatningen. Tværtimod blev jeg stærkere og mere selvstændig. Men barna mine virkede fast bestemt på at bare se skjørhed og inkompetence. Vendepunktet kom, da jeg faldt på badet en kvæld i december 2020. Det var ikke et alvorligt fald. Jeg skled på en våd flæk og forstuede hoften og albuen. Men Martin opførte sig, som om det var bevis på, at jeg ikke længere kunne bo trygt alene. Mamma, dette er akkurat det, vi har været bekymret for, sagde han, da han kom til lejligheden min etter, at jeg ringte for at fortælle ham, hvad som havde sket. Hvad om du havde slået hovedet? Hvad om du havde brukket noget? Du kunne have ligget der i dagvis, før nogen fandt dig. Men jeg slog ikke hovedet, påpegte jeg. Jeg brak ingenting. Jeg ringte dig umiddelbart. Jeg håndterede situationen akkurat, som enhver fornuftig voksen ville håndtere den. Denne gang, sagde han. Men hvad med næste gang? Det var da de begyndte at undersøge omsorgsboliger uden at konsultere mig. Silje ringte med rapporter om steder, hun havde fundet på nettet, som så vældig fine ud og havde alle faciliteter, jeg kunne ønske mig. Martin kørte mig forbi bygninger i Oslo og pegte på funktioner som døgnbemandet plejepersonel og nødknapper i alle rum. Vi prøver ikke at blive kvidt dig, mamma, forsikrede Silje mig under en af disse samtalene. Vi vil bare, at du skal være tryg og tæt vare på. Men det føltes akkurat, som om de prøvede at blive kvidt mig. Det føltes, som om de havde bestemt, at jeg var en upraktisk byrde og lette efter den mest acceptable måden at gøre mig til andres ansvar. Jeg begyndte at grue mig til telefonsamtalene og besøgende vore. Hver interaktion føltes som en forhandling, da de prøvede at slide ned modstanden, min mod planene deres for livet mit. De snakkede til mig i de tålmodige, nedladende tonene folk bruger med barn eller personer med kognitive funktionsnedsættelser. Vi ved, at dette er en stor forandring, mamma, men forandring kan være bra. Du vil kanskje virkelig like at have andre på din alder at socialisere med. Du trænger ikke at bekymre dig for matlæring eller rengjøring længere. Nogen andre vil tage se af alt det for dig. Tænk på det som et eventyr, mamma. En chance til at prøve noget nyt. Et eventyr. Som om at blive placeret på et lager med andre kasserte ældre mennesker, var en spændende mulighed i stedet for slutten på min uafhængighed og autonomi. Det var da jeg indså noget, som isnede mig til marken. Barna mine handlede ikke ud fra kærlighed eller ægte bekymring for mit ve og vel. De handlede ud fra bekvemmelighed og egen interesse. At have en uafhængig mor, som boede alene og tog sine egne beslutninger, var en ulempe for dem. Det betød, at de kunne få telefoner, hvis jeg var syg eller ensom. Det betød, at de følte sig forpligtet til at besøge af og til eller inkludere mig i ferieplaner. Det betød, at det fortsat var en levende påmindelse om barndommen deres, om ofrene forældrene deres havde gjort, om kærligheden de havde modtaget og tilsyneladende glemt. Det var så mye enklere at have en mor bortgemt et sted trygt og overvåget, da hendes behov kunne dækkes af betalte fagfolk, og hendes krav på deres tid og opmærksomhed kunne minimeres. Men så kom pandemien, og alt blev værre. Pludselig var jeg virkelig isoleret, ude af stand til at se venner eller deltage i aktiviteter, afhængig af leveringstjenester for matvarer og recepter. Barna kunne ikke besøge selv, om de ville, noget de for det meste ikke gjorde. Og vor eneste kontakt var gennem telefonsamtaler, som blev stadig mere upersonlige og overfladiske. Holder du dig tryg, mamma? Bruger du mundbind, når du går ud? Får du leveret nok matvarer? De krydsede af punkter på en mental liste, sørgede for, at jeg fortsat var i live og ikke skabte problemer for dem,
men det var ingen varme eller ægte interesse for mit daglige liv. Min frygt for pandemien, min ensomhed, som blev så dyb, at den føltes som en fysisk vægt, som pressede ned på brystet mit. I løbet af de lange månederne med nedstængning begyndte jeg at forstå, at jeg havde blivet et spøgelse i min egen familie. Jeg eksisterede, men knapt. Jeg betød noget, men bare som en kilde til forpligtelse og ulempe. Kærligheden, jeg havde givet så frit i så mange år, havde ikke blivet gengældt eller engang specielt husket. I stedet havde den blivet konsumeret som drivstof og glemt, og etterladt mig tom og usynlig. Det var da natbesøgene startede. Det var Silje, som først foreslog, at nogen burde se til mig om natten. Mamma, du er alene i den lejligheden i 12 timer i stræk, sagde hun under en af telefonsamtalene vore tidlig i 2021. Hvad om du faldt og ikke kunne nå telefonen din? Hvad om du fik en medicinsk nødsituation? Vi ville ikke have nogen måde at vide det på, før det var for sent. Jeg påpegte, at jeg havde en tryghedsalarm, som ville tilkalde hjælp, hvis jeg trængte det. Jeg mindede hende om, at jeg sov med telefonen på natbordet og havde programmeret begge numrene deres på hurtigtast, men hun affejede disse forholdsreglerne som utilstrækkelige. Teknologi svigter, mamma. Hvad om telefonbatteriet dit døde? Hvad om alarmsystemet svigtede? Vi trænger en reserveplan. Reserveplanen var tilsyneladende at ansætte en privat natsygeplejer, som skulle se til mig rundt 9 hver kveld for at sikre, at jeg tog medicinene mine rigtige og forberedte mig trygt for sengen. Sygeplejeren skulle have nøgkel til lejligheden min og låse sig stille ind for ikke at forstyrre mig, hvis jeg allerede sov. Det er bare for vores sindsro. Lad Martin til, da han ringte for at diskutere ordningen. Vi ved, at du er i stand til at tage vare på dig selv, men vi er bekymret for nødsituationer. Jeg ville nægte, men de havde slidt ned modstanden min med måneder med pres og manipulation. Jeg var lei af at kæmpe mod dem, lei af at forsvare min kompetence og uafhængighed, lei af at blive gjort til at føle mig egoistisk, for at ville leve livet mit på mine egne præmisser. Greit, sagde jeg. Hvis det får der til at føle det er bedre, kan vi prøve det i nogle uger. Slik kom Elin ind i livet mit, troede jeg. Elin var alt, jeg håbede en omsorgsperson ville være. Professionel, men varm, kompetent, men ikke nedladende. Hun respekterede min uafhængighed, samtidig som hun gav forsikringen om, at nogen brydede sig om mit velvære. Under de korte besøgende hendes tjekkede hun blodtrykket mit, tælte ud pillene mine for næste dag og spurgte om komfortniveauet mit og eventuelle bekymringer, jeg måtte have. Men vigtigst af alt, hun behandlede mig som en person værd at kende. Hun spurgte om dagen min, lyttede til historierne mine om nabolaget, delte små detaljer om sit eget liv. I 20 eller 30 minutter hver kveld følte jeg mig mindre alene i verden. Derfor var svigget så ødelæggende, da jeg endelig forstod sandheden. Lad mig være tydelig på, hvad som skete den natten, for detaljerne betyder noget. Og fordi jeg trænger, at du forstår det fulde omfanget af, hvordan barna mine havde konspireret mod mig. Personen, som kom ind i lejligheden min med min nøkkel, som ranede mig, mens jeg lå skrækslagen i sengen min, var ikke en tilfældig kriminel barna mine utilsigtet havde givet tilgang til. Ifølge det, han fortalte mig, før han drog, havde min søn og datter givet ham detaljeret information om mine ejenler, mine rutiner og mine sårbarheder. De havde givet ham en inventarliste over alt, som var værd at stjæle, og de havde forsikret ham om, at jeg var i færd med at blive glemsk og forvirret. Næppe ville lægge mærke til små tyverier eller huske dem tydeligt nok til at skabe problemer. Med andre ord, de havde overlevet mig til nogen, de vidste ville udnytte mig. Nogen, de i hovedsak havde ansat for at tømme lejligheden min for alt værdifuldt, mens jeg sov. Men hvorfor ville de gøre noget slikt? Svaret blev klart i løbet af de næste dage, da jeg begyndte at undersøge de økonomiske arrangementerne, de havde gjort uden min viden eller samtykke. Det startede med betalingerne til natsygeplejeren. Da jeg ringte bureauet, hvis navn stod på kontrakten, jeg havde fundet, havde de ingen registrering av at ha ansat nogen ved navn Elin for at se til mig. Faktisk havde de ingen registrering av saken min i det hele taget. Kontrakten var falsk, en rekvisit designet for at få mig til at tro at barna mine betalte for legitim omsorg. Men nogen havde indløst checker skrevet fra min konto for at betale for denne ikke eksisterende tjenesten.
Da jeg undersøgte kontoudskriftene mine nøjere, fandt jeg ud, at 1.500 kroner blev trukket hver uge, angiveligt for sygepleje, men som faktisk forsvandt ind på kontorer, jeg ikke kunne spore. Det var bare begyndelsen. I løbet af de næste uger opdagede jeg et netværk af uautoriserede belastninger og overføringer, som havde tappet kontoene mine i flere måneder. Små beløb. Nøje valgt for at undgå at udløse automatiske svindelvarsler fra banken min. 250 kroner her for en medicinsk konsultation, jeg aldrig havde modtaget. 500 kroner der for transporttjenester, jeg aldrig havde brugt. 350 kroner for receptlevering, som aldrig havde sket. Hver for se var disse belastningene små nok til, at jeg kunne have overset dem eller tilskrevet dem legitime udgifter, jeg havde glemt. Men tilsammen udgjorde det de næsten 20.000 kroner i løbet af 6 måneder. Penge, som systematisk og metodisk var stjålet fra mig. Den mest ødelæggende opdagelsen var, at nogen havde gjort forespørgsler om mine livsforsikringer og pensionskontorer ved hjælp af personlig information, som bare barna mine kunne have givet. Telefonsamtaler havde blivet gjort til forsikringsselskabet mit for at spørge om begunstigede og udbetalingsprocedurer. Brev havde blivet sendt til Narve med forespørgsel om information om etterladt og arveplanlægning. Nogen planlagde for min død, beregnede hvor mye penge de ville arve, og blev tilsyneladende utålmodige med den naturlige tidslinjen. Men tyveriet var ikke bare økonomisk, det var også følelsesmæssigt og psykologisk. Jeg indså, at hver samtale, jeg havde haft med barna mine det sidste året, havde været en manipulation designet for at få mig til at tvivle på min egen kompetence og uafhængighed. Hvert udtryk for bekymring for min sikkerhed havde blivet beregnet for at mygge op forsvaret mit. Hvert forslag om omsorgsbolig havde haft som mål at fjerne mig helt fra ligningen slik, at de kunne få tilgang til egne lene mine uden indblanding. De havde drevet med gaslighting, systematisk undergravet min tillid til mine egne opfatninger, og evner slik, at jeg skulle blive mere føjelig og lettere at kontrollere. Da jeg klagede over at føle mig forvirret eller overvældet, var det ikke fordi jeg faktisk var i kognitiv tilbagegang. Det var fordi de bevidst skabte kaos og usikkerhed i livet mit. Den falske natsygeplejeren var bare et element i en bredere kampagne af psykologisk krigføring designet for at overbevise mig om, at jeg trængte deres hjælp og beskyttelse. Men det de faktisk tilbød, var udnyttelse forklædt som omsorg. Manden, som ranede mig den natten, var deres ansat, betalt for at stjæle fra mig i så små inkrementer, at jeg kanskje ikke ville lægge mærke til det, eller tilskrive det min egen svigtende hukommelse. Han var deres fortrop, som testede forsvaret mit og katalogiserede sårbarhedene mine, som forberedelse til hvilket som helst endelig angreb de planlagde. Jeg ved ikke, om de havde til hensigt, at jeg skulle opdage sandheden den natten. Kanskje de antog, at jeg ville sove gennem ranet, eller at hvis jeg vågnede, ville jeg være for forvirret og red til at sætte sammen, hvad som egentlig skete. Kanskje de troede, jeg ville klandre mig selv, antage, at jeg havde forestillet mig ting eller misforstået situationen. Men de undervurderede mig. De havde brugt så mange måneder på at behandle mig som en hjælpeløs, forvirret gammel kvinde, at de havde glemt, at jeg fortsat var den samme person, som havde opdraget dem, beskyttet dem og ofret se for dem i 10 år. Jeg var fortsat i stand til at tænke klart, handle beslutsomt og kæmpe tilbage, når jeg blev trængt op i et hjørne. Kniven under puden var ikke bare et våben. Det var et symbol på min nægtelse af at blive et stille offer. Og da jeg rejste mig i det mørke soverummet og bad tyven komme se ud af hjemmet mit, forsvarede jeg ikke bare ejendelene mine. Jeg forsvarede min værdighed, min autonomi og min ret til at eksistere i verden som noget mere end et bytte. Men konfrontationen med tyven var bare begyndelsen på min opvågning. Det virkelige frigjøringsarbejde startede næste morgen, da jeg satte ved køkkenbordet mit, drakte med hænder, som endelig havde sluttet at skælve, og begyndte at planlægge mit oprør. Første skridt var dokumentation. Jeg brugte hele næste dag på at gå gennem mine økonomiske poster, skrive ud kontoudskrifter og lagde en tidslinje over uautoriserede belastninger og mistænkelige aktiviteter. Jeg tog kopier af alt og lejrede dem i en mappe mærket bevis, som jeg opbevarede i soverumskabet mit bag vinterkåbene, barna mine aldrig ville tænke på og lede gennem.
Andre skridt var at ændre alle passord og sikkerhedskoder. Jeg ringte banken min, kreditkortselskaberne og alle andre finansinstitutioner, som havde informationen min, varslede dem om potentiel svindel og bag om nye kontonumre. Jeg satte op e-postvarsler for enhver transaktion over 250 kroner og daglige tekstmeldinger om kontosaldoene mine. Tredje skridt var at sikre lejligheden min. Jeg fik installeret nye låser på indgangsdøren og gav bare nøgler til fru Berg ved siden af, som flere gange i løbet af årene havde tilbudt at hjælpe, hvis jeg nogen gang trængte noget. Jeg installerede et sikkerhedskamera i gangen, som ville tage op alle, som kom ind eller forlod lejligheden min. Jeg købte en liten safe for at opbevare vigtige dokumenter og nødkontantene, jeg havde for ægte nødsituationer. Men det vigtigste skridtet var følelsesmæssigt. Jeg måtte slutte at beskytte barna mine mod konsekvenserne af handlingene deres. I 47 år havde jeg kommet med undskyldninger for barnas egoisme, retfærdiggjort deres kulde og overbevist mig selv om, at deres ligegyldighed egentlig bare var uafhængighed. Jeg havde fortalt mig selv, at de var optaget, at de havde sine egne liv at leve, at det var uretfærdigt af mig at forvente mere opmærksomhed og hengivenhed, end de var i stand til at give. Men det, som skete den natten, var ikke uafhængighed eller forsømmelse født af travle timeplaner. Det var bevidst, kalkuleret udnyttelse. De havde set på sin aldrende mor og bare set et hinder for arven sin, et problem, som skulle løses, en ressource, som skulle udvindes. De havde lejet nogen til at rane mig, mens jeg sov. De havde stjålet penge fra kontoene mine, mens de lot, som de ordnede omsorg for mig. De havde systematisk jobbet for at undergrave min selvtillid og uafhængighed, mens de hævdede at være bekymret for min sikkerhed. Mest ødelæggende af alt, de havde gjort alt dette, mens de opretholdt den facade af at være kærlige, pligtopfyldende barn, som bare prøvede at hjælpe sin ældre mor med at navigere i aldringens udfordringer. Svigget var så fuldstændig, så overvældende i sit omfang og sin grusomhed, at jeg næsten ikke kunne bearbejde det følelsesmæssigt. Hvordan forener man 47 år med mors kærlighed med opdagelsen af, at barnet dine ser dig som et mål, et offer, en kilde til ejendele, som skal høstes? Men da jeg satte på køkkenet den morgen, omgivet af papirer, som dokumenterede deres forbrydelser mod mig, følte jeg noget, jeg ikke havde oplevet på årevis: klarhed. For første gang siden Rolf døde, kunne jeg se situationen min tydelig, uden tågen af skyld og forpligtelse, som havde skygget for min dømmekraft. Barna mine var ikke velmenende, men vildledede voksne, som prøvede at hjælpe sin aldrende mor. De var rovdyr, som havde identificeret mig som et sårbart bytte og systematisk jobbet for at udnytte og eliminere mig. Indsigten var skræmmende og befriende i stor grad. Skræmmende, fordi det betød, at jeg virkelig var alene i verden, uden de familiebåndene, jeg havde stolt på for emotionel og praktisk støtte. Men befriende, fordi det betød, at jeg var fri til at slutte og lade som, slutte at lade undskyldninger og slutte at beskytte mennesker, som aktivt jobbede for at skade mig. Den eftermiddagen ringte jeg Martin. Hej mamma, sagde han, da han svarede på telefonen. Stemmen hans havde den kendte tonen af høflig forpligtelse. Hvordan har du det i dag? Jeg følte mange ting. Sint, forrådt, knust og bestemt. Men jeg delte ingenting af det med ham. I stedet sagde jeg må snakke med dig og Silje om noget vigtigt. Kan vi sætte op en videosamtale i kveld? Selvfølgelig, sagde han, og jeg kunne høre ham tjekke kalenderen sin. Er alt i orden? Du høres oprørt ud. Vi diskuterer det i kveld, sagde jeg. 7:00. Sørg for, at Silje er tilgængelig. Jeg brugte resten af dagen på at forberede mig på det, jeg vidste ville blive den vigtigste samtalen i mit liv. Jeg organiserede bevismappen min, øvede på, hvad jeg ville sige, og forberedte mig følelsesmæssigt på svarene, jeg forventede at få. Jeg var ikke forberedt på at tilgive eller blive forsonet. Jeg var ikke interesseret i deres forklaringer eller undskyldninger. Jeg var færdig med at være deres offer, og jeg var klar til at fortælle dem det direkte og umiskendeligt. Præcis 7:00 åbnede jeg laptoppen og deltog i videosamtalen. Silje dukkede op først og ringte fra det, som så ud som hjemmekontoret hendes. Ansigtet hendes var nøje komponeret i et udtryk af bekymret opmærksomhed.
Martin kom med nogle minutter senere. Lejligheden hans synlig bak ham med dyre møbler og gulv til takvinduer. Hej mamma, Cecilia lystig. Mike sagde, at du ville snakke med os om noget. Hvad sker? Jeg så på dem gennem skærmen. Datteren min med sit perfekt stylede hår og designerbluse, sønnen min med sin uformelle selvtillid og afslappede holdning. Og for et øjeblik følte jeg en kjent morsimpuls om at beskytte dem mod smerte, og finde en måde at glæde over konflikten og bevare familieforholdene vore. Men så huskede jeg manden på soverummet mit, inventarlisten over ejendelene mine i notatbokken hans tilfældige omtale af planene, de havde lagt for mig. Jeg huskede den falske kontrakten, de stjålne pengene, månederne med gaslighting designet for at få mig til at tvivle på mine egne opfatninger. Nogen brød se ind i lejligheden min i går kvæld, sagde jeg uden omsvøb. Nogen, som havde en nøkkel og detaljeret kundskab om mine ejendeler og rutiner. Nogen der lejede for at rane mig, mens jeg sov. Stilheden, som fulgte, var dyb. Jeg observerede ansigtene deres nøje og ledte efter tegn på ægte overraskelse eller forvirring. Men det jeg så i stedet, var et raskt blikkudveksling mellem dem. Et øjeblik af stille kommunikation, som fortalte mig alt jeg trængte at vide. Mamma, det er forfærdelig, Cecilia til slut. Ringte du politiet? Er du skadet? Ikke, sagde jeg. Stemmen min var skarp nok til at kunne gennem forestillingen hendes. Ikke lat, som om der ikke ved, hvad jeg snakker om. Jeg fandt den falske kontrakten. Jeg fandt de uautoriserede belastningene på kontoudskriftene mine. Jeg ved om forespørgslerne til forsikringsselskabet mit og Navy. Martin lente sig lidt fremover. Udtrykket han skiftede fra påtaget bekymring til noget mere beregnende. Mamma, du er forvirret. Kanskje indbruddet skræmte dig mere, end du tror. Hvorfor kommer vi ikke over og hjælper dig med at sortere? Jeg er ikke forvirret, afbrød jeg. Jeg er 73 år gammel, ikke 73 år senil. Jeg kan læse kontoudskrifter. Jeg kan verificere kontrakter. Jeg kan følge et papirspor af svindel, som fører direkte tilbage til der begge. Et nyt øjeblik af stilhed, og så prøvede Silje en anden tilnærming. Mamma, selvom det var nogle uregelmæssigheder i kontoene dine, er jeg sikker på, at det findes en fornuftig forklaring. Kanskje det var en slags identitetstyveri, eller kanskje plejebyrået gjorde nogen faktureringsfejl. Slike ting sker med ældre mennesker hele tiden. Ældre mennesker. Nedladenheden i stemmen hendes var så tyk, at jeg næsten kunne smage den. Den fornuftige forklaring, sagde jeg, er, at barna mine systematisk har stjålet fra mig, mens de har ladt, som de har ordnet omsorg for mig. Den fornuftige forklaringen er, at der gav en tyv nøkkelen min og en inventarliste over ejendelene mine slik, at han kunne rane mig i så små portioner, at jeg kanskje ikke ville mærke det. Det er galskab, mamma, sagde Martin. Stemmen hans hævede sig lidt. Hvorfor skulle vi gøre noget sånt? Vi er barna dine. Vi elsker dig. Gør der? Spurgte jeg. For kærlighed ser ikke ud som tyveri. Kærlighed ser ikke ud som at lege fremmede til at krænke din mors hjem og sikkerhed. Kærlighed ser ikke ud som at gaslighte nogen til at tro, at de er inkompetente slik, at du kan kontrollere ejendelene deres. Jeg rakte et af mappen med bevis, jeg havde forberedt og holdt den op mod kameraet. Jeg har dokumentation på alt. Hver falske belastning, hvert uautoriseret utak, hver løgn der har fortalt om min omsorg og sikkerhed. Jeg ved nøjagtigt, hvad der har gjort, og jeg ved nøjagtigt, hvorfor der har gjort det. For første gang i samtalen, så begge barna mine genuint rystet ud. De forsigtige maskene af bekymring og forvirring gled, og afslørte noget hardere og mere desperat under. Mamma, vær så snil, sagde Silje. Stemmen hendes fik en bønfaldende tone. Du er vor mor. Vi ville aldrig skade dig med vilje. Hvis penge har forsvundet, hvis det var problemer med plejen, kan vi finde ud af det sammen. Vi kan fikse dette. Fikse dette? Gentog jeg. Hvordan fikser man svæk? Hvordan fikser man det faktum, at der så på deres aldrende mor og bare så et hinder for arven deres? Det er ikke sådan, sagde Martin raskt. Vi prøvede at hjælpe dig.
Kanskje vi gjorde nogen fejl, kanskje arrangementerne ikke var perfekte, men intentionerne vore var gode. Deres intentioner, sagde jeg, var at stjæle systematisk fra mig, til det ikke var noget igen at stjæle. Deres intentioner var at overbevise mig om, at jeg var inkompetent slik, at der kunne tage kontrol over mine ejendeler og mit liv. Deres intentioner var at placere mig på en institution, der jeg ville være andres problem, mens der likviderede alt, jeg har jobbet for. Jeg tog en pause og lod vægten af ordene mine synke ind. Så sagde jeg ordene, jeg havde øvet på hele dagen. Ordene, som ville forandre alt mellem os for altid. Jeg vil ikke længere være deres offer. Jeg vil ikke blive ranet, gaslightet eller manipuleret. Jeg vil ikke blive overbevist om, at jeg trænger beskyttelse fra folk, som aktivt jobber for at skade mig. Og jeg vil ikke lade som om denne samtalen handler om misforståelser eller gode intentioner, som har gått galt. Jeg rakte efter familiebilledet, jeg havde placeret på bordet ved siden af laptoppen. Et billede af vores 4 taget i julen 3 år tidligere. Alle smilende til kameraet med armene rundt hverandre. Med bevidst langsomhed rev jeg fotografiet i 2 og skilte mig fra de 3 andre. Dette er hvem vi egentlig er, sagde jeg og holdt op de revne bitene. Dette er sandheden om familien vor. Jeg er alene, og det er rovdyr. Det er ingen kærlighed her, ingen forbindelse, intet forhold værd at bevare. Silje begyndte at gråde, selv om jeg lagde mærke til, at tårerne virkede mere frustrerede end genuint sorgfulde. Mamma, vær så snil, ikke gør dette. Ikke kast bort hele familien vor på grund af en misforståelse. Vi kan ordne op i dette. Vi kan gøre ting bedre. Der kan ikke gøre ting bedre, sagde jeg. Der kan ikke ankre tyveriet. Der kan ikke ankre kundskaben om, at der lejede nogen til at rane mig. Der kan ikke slette det faktum, at der brugte måneder på at lyve for mig, manipulere mig og planlægge min eliminering. Jeg rejste mig fra bordet, fortsat med det revne fotografiet i hånden. Fra dette øjeblikket er jeg ikke længere deres mor i nogen meningsfuld forstand. Jeg er ikke længere tilgængelig for at blive brugt, kontrolleret eller udsat for overgreb. Jeg er ikke længere interesseret i deres forklaringer, deres undskyldninger eller deres løfter om at gøre det bedre. Mamma, vent, begyndte Martin at sige, men jeg afbrød ham. Hvis der forsøger at kontakte mig igen, vil jeg anmelde tyveriet og svindelen til politiet. Hvis der prøver at komme ind i lejligheden min, vil jeg få der arresteret for indbrud. Hvis der spreder løgner om min mentale kompetence eller min evne til at tage vare på mig selv, vil jeg forfølge retslige skridt for ærekrænkelse. Jeg bevægede mig mod laptoppen, klar til at afslutte samtalen, men jeg havde en ting til at sige. Jeg har brugt 47 år på at elske der betingelsesløst. Ofre mig villig for der, og beskytte der mod konsekvenserne af deres egen egoisme. Jeg gav der alt jeg havde, og der betalte mig tilbage ved at behandle mig som et bytte. Men jeg er ikke et bytte. Jeg er ikke et offer. Jeg er en kvinde, som endelig har sluttet at beskytte folk, som aktivt jobbede for at ødelægge hende. Jeg klikkede på knappen for at afslutte samtalen, og ansigtene deres forsvandt fra skærmen, og efterlod mig alene i min stille lejlighed med bitene af vort revne familiefotografi spredt på bordet foran mig. I et langt øjeblik satte jeg i stilheden og følte vægten af det, jeg netop havde gjort, lægge sig over mig som et tungt tæppe. Jeg havde brudt båndene med barna mine, kuttet mig af fra de sidste familieforbindelser, jeg havde igen i verden. I en samtale havde jeg gået fra at være mor og bedstemor til at være virkelig, fuldstændig alene. Men da det første chokket lagde sag, indså jeg, at jeg følte noget, jeg ikke havde oplevet på årevis. Fred. Den konstante angsten for deres godkending, deres forventninger, deres planer for livet mit, alt det var borte. Skyldfølelsen for ikke at være taknemmelig nok for opmærksomheden deres, ikke være føjelig nok med forslagene deres, alt det havde fordampet. Frygten for at skuffe dem eller miste kærligheden deres, den frygten var meningsløs nå, fordi det ikke havde været nogen kærlighed at miste. Jeg var fri. Den natten, for første gang på måneder, sov jeg uden kniven under puden. Jeg sov uden at vågne af hver lyd,
uden frygt for, at nogen kunne komme ind i lejligheden min forurskade mig. Den virkelige faren havde aldrig været tilfældige kriminelle eller medicinske nødsituationer. Det havde været mine egne barn, og nu var jeg beskyttet mod dem ved den enkle handlingen af at nægte. Men min frigøring var endnu ikke fuldstændig. I løbet af de næste dage og ukene forsøgte de at genvinde magten over mig gennem alle manipulationstaktikker, de nogensinde havde lært. Telefonsamtalene startede næste morgen. Silje ringte 6 gange før lunch, og etterlod stadig mere desperate taleposter, som varierede fra sinte til bønfaldende til kaldt truende. Hun anklagede mig for at være mentalt ustabil, hævdede, at jeg havde en slags sammenbrud, som krævede medicinsk intervention, og antydede, at min opførsel var bevis på, at jeg ikke længere kunne leve selvstændig. Da jeg ikke svarede på anråbene hendes, fik hun Martin til at prøve en anden tilnærming. Meldingerne hans var mere beregnende og fokuserede på praktiske bekymringer og økonomiske realiteter. Han mindede mig om, at jeg var ældre, alene og sårbar. Han antydede, at det at kutte mig af fra familiestøtte var farlig og potentielt dødelig. Han tilbød at tilgive anklagene mine og starte på nyt, hvis jeg bare ville være fornuftig og acceptere deres hjælp. Da telefonsamtaler mislyktes, prøvede de e-post, tekstmeldinger og til og med en række brev leveret til bygården min. Hver kommunikation var designet for at finde et andet trykpunkt, en anden sårbarhed, de kunne udnytte for at genvinde kontrollen over mig. De truede med at sende en bekymringsmelding til kommunen og rapportere mig som en sårbar ældre, som blev forsømt eller forsømte sig selv. De truede med at kontakte lejen min og udtrykke bekymring for min mentale tilstand. De truede med at fryse bankkontoene mine i påvente af en undersøgelse af min kompetence. Men med hver trussel, hver manipulation, hvert forsøg på at drage mig tilbage ind i deres kontrolnet, blev jeg stærkere og mere sikker på, at jeg havde taget det rigtige valget. Deres desperation afslørte sandheden om forholdet vort på måder deres falske bekymring aldrig kunne. De var ikke bekymret for at miste en elsket mor. De var bekymret for at miste tilgangen til sit offer. Det mest ødelagende slag kom 3 uger efter vor videokonfrontation. Silje lagde ud en lang, nøje udformet melding på Facebook-siden sin, da hun beskrev min nedgang og bad om bønner og støtte i denne vanskelige tiden for familien vor. Ifølge hendes offentlige fortælling havde jeg blivet paranoid og vrangforestillet, og kommet med vilde anklager mod mine kærlige barn, som bare prøvede at hjælpe mig med at ældes trygt og med værdighed. Hun malte et billede af en forvirret ældre kvinde, som skjøv fra se de samme menneskene, som prøvede at beskytte hende mod sin egen svigtende dømmekraft. Indlægget blev delt tusindvis af gange af fælles venner og familiemedlemmer, som ikke vidste noget om den virkelige situationen. Jeg modtog telefoner fra fjerne slægtninge, som antydede, at jeg burde være mere taknemmelig for barnets hengivenhed, mere forståelsesfuld for den vanskelige position, jeg satte dem i. Jeg fik meldinger fra naboer, som udtrykte bekymring for mit velvære og tilbød at hjælpe til med at mejle i familiekonflikten. Den sociale manipulationen var mesterlig. Silje havde position at se som den langmodige datteren, som prøvede at tage vare på en utaknemmelig, mentalt ustabil mor. Alle, som bare hørte hendes version af hændelserne, ville naturligvis sympatisere med hende og se mig som problemet, som måtte løses. Men jeg havde lært noget vigtigt i løbet af de uger med trakassering og manipulation. Andres meninger om mine valg kunne ikke skade mig, med mindre jeg gav dem tilladelse til det. Jeg havde levet hele mit voksne liv med at søge godkending, undgå konflikt og prioritere andres komfort over mine egne behov. Jeg havde brugt 10 år på at gøre mig mindre og roligere, slik at andre kunne føle sig større og højere. Jeg havde accepteret smuler af hengivenhed og overbevist mig selv om, at de var kærlighed. Men når var jeg færdig med alt det? Jeg var færdig med at bry mig om, hvorvidt fremmede på Facebook troede, jeg var en utaknemmelig mor. Jeg var færdig med at bekymre mig for, hvad fjerne slægtninge tænkte om familiesituationen min. Jeg var færdig med at søge validering fra folk, som ikke kendte mig og ikke havde nogen interesse i mit velvære. Den eneste mening, som betød noget, var min egen, og jeg vidste med absolut sikkerhed, at jeg havde taget det rigtige valget. En måned efter videosamtalen stoppede trakasseringen endelig.
Barna mine havde tilsyneladende indset, at jeg ikke kom til at blive brudt ned eller manipuleret tilbage til føjelighed. De havde gået videre til hvilken som helst plan B, de havde udviklet for at få tilgang til ejendelene mine uden min medvirkning. Og det var da min virkelige genfødelse begyndte. Jeg startede med små handlinger af egenomsorg, som føltes revolutionerende etter måneder med angst og frygt. Jeg købte friske blomster til køkkenbordet mit, knaldgule præstekraver, som mindede mig om bukettene, jeg plejede at plukke som barn. Jeg ommøblede for at skabe en læsekrok ved vinduet, der jeg kunne sidde komfortabelt og se årstiderne skifte i den lille parken over gaten. Jeg meldte mig ind på seniorcentret i nabolaget, noget jeg altid havde undgået, fordi det føltes som at indrømme, at jeg var gammel og trængende. Men aktiviteterne og de sociale forbindelserne viste sig at være akkurat det, jeg trængte. Jeg meldte mig på et akvarelmalkurs og opdagede, at jeg havde et talent for at fange lyset og skyggen i urbane landskab. Jeg blev med i en bogklub, der tankevækkende diskussioner mindede mig om, at jeg fortsat havde meninger værd at dele og idéer værd at udforske. Vigtigst af alt begyndte jeg at danne ægte venskab med mennesker som så mig, som jeg faktisk var. Ikke som nogen, som skulle håndteres eller manipuleres. Det var Rosa, en pensioneret rektor, som havde emigreret fra Puerto Rico på 1960-tallet og opdraget 5 barn, mens hun tog mastergraden sin om kvælden. Det var Helen, en tidligere sygeplejer, hvis mand havde død 2 år tidligere, og som forstod de specielle udfordringerne ved at starte på nyt i 70'erne. Disse kvinderne blev min valgte familie. Støttenetværket, jeg bygde for at erstatte den biologiske familien, som havde afvist og udnyttet mig. Vi passede på hverandre med ægte omsorg, delte måltider og historier og latter uden skjulte agendaer eller bagtanker. Da Rosa trængte hjælp efter en knæoperation, byttede Helen og jeg på at handle for hende og holde hende med selskab. Da Helens søn besøgte fra California, samlede vi os alle til middag og fejrede som den udvidede familien, vi havde valgt at blive. Gennem disse venskabene begyndte jeg at huske, hvem jeg var under alle rollerne, jeg havde spillet i så mange år. Jeg var ikke bare en mor, bedstemor, enke eller en ældre kvinde, som trængte omsorg. Jeg var Margrethe Pedersen, en person med interesser, meninger, talenter og drømmer, som ikke havde noget at gøre med andres forventninger eller behov. Jeg begyndte at rejse for første gang siden Rolf døde. Ingenting eksotisk eller dyrt. Dagsture til museer i Oslo, helgebesøg til småbyer på Sørlandet. En uges bustur gennem Vestlandet om høsten, da bladene skiftede farve. Hver rejse føltes som en liten oprørshandling mod fortællingen om, at jeg var for skør, for forvirret, for afhængig til at navigere verden på egen hånd. Jeg administrerede økonomien min med kompetence og selvtillid, og beviste for mig selv, at Barnas vurdering af mine evner havde været både fejl og egoistisk. Jeg åbnede nye investeringskontorer, undersøgte pensionsplanlægningsstrategier og lagde til og med en liten sum penge i bitcoin etter at have læst en artikel om kryptovaluta i avisen. Jeg ville se, om denne gamle hund kunne lære nye tricks, og det viste sig, at hun kunne det. Lejligheden min blev et fristed i stedet for et fængsel. Jeg malte køkkenet i en varm gul farve, som fik morgenlyset til at virke lysere. Jeg hængte op kunstværk fra akvarelkurset midt på væggene og købte komfortable nye møbler for mine egne penge tjent på at sælge nogle aktier, jeg havde arvet fra Rolf. Jeg plantede urter på brandstien min og lærte at lage fersk pesto og basilikumte. Men den mest betydningsfulde forandringen var intern. Jeg sluttede at vente på, at andre skulle validere min værdi, inkludere mig i sine planer, huske, at jeg eksisterede. Jeg begyndte at skabe mit eget liv, lage mine egne planer og finde mine egne kilder til glæde og tilfredshed. Ensomheden, som havde domineret mit følelseslandskab i så mange år, begyndte at forsvinde, erstattet af en dyb følelse af tilfredshed med mit eget selskab. Jeg lærte at nyde rolige middager alene, læse bøger, som interesserede mig, se filmer, som fik mig til at le eller gråde eller tænke. Jeg opdagede, at alenehed ikke var det samme som ensomhed, når det var valgt i stedet for påtvunget. Mest overraskende fandt jeg ud, at jeg ikke savnede barna mine så mye, som jeg forventede. Jeg savnede barna, de havde været, familien vi havde været, da de var unge,
og kærligheden flød frit mellem os. Men jeg savnede ikke de voksne, de havde blitt. De kalde fremmede som så mig som en byrde og en ressource, som skulle udnyttes. At give slip på drømmen om forsoning var kanskje den vanskeligste delen af min forvandling. I flere måneder efter konfrontationen håbede jeg, at de ville ringe for at bede om undskyldning, for at anerkende skaden, de havde forårsaget, for at udtrykke ægte anger og bede om en ny chance. Men gradvis forstod jeg, at en slik samtale aldrig ville komme, og vigtigere, at jeg ikke længere trængte den. Deres undskyldninger kunne ikke omgøre sviget. Deres forklaringer kunne ikke retfærdiggøre handlingene deres. Deres løfter om at gøre det bedre kunne ikke genoprette tilliden, de havde knust så fuldstændig. Jeg havde det bedre uden dem. Tryggere uden dem. Lykkeligere uden dem. Familien, jeg havde bygget for mig selv, var sundere og mere kærlig end familien, jeg havde blitt født ind i eller skabt gennem ægteskab og barnefødsel. 6 måneder efter den forfærdelige natten, da en fremmed kom ind på soverummet, midt med en nøkkel Barna Mine havde givet ham, var jeg en helt anden person. Stærkere, mere selvsikker, mere i fred med mig selv og min plads i verden. Jeg havde lært, at kærlighed ikke var noget, man kunne købe med ofring og tjenerskab. Jeg havde lært, at familie ikke er defineret af blod, men af ægte omsorg og gensidig respekt. Jeg havde lært, at det aldrig er for sent at vælge sig selv, at beskytte sig selv, at skabe det livet, man fortjener. Kvinden, som engang havde ligget vågen og klamret sig til en kniv under puden, skrækslagen, forrådt og alene, havde blitt en kvinde, som sov fredelig i sit eget hjem, omgivet af skønhed, hun havde skabt, og venskab, hun havde fortjent, og muligheder, hun fortsat opdaget. Men historien min slutter ikke med personlig forvandling, for forvandling uden formål kan blive selvgod. Styrken, jeg havde fået, visdommen, jeg havde lært, friheden, jeg havde kæmpet for, alt det var ment at deles. Jeg begyndte at jobbe frivillig for en organisation, som gav støttetjenester til ældre, som blev økonomisk udnyttet af familiemedlemmer. Historierne, jeg hørte der, var hjerteskærende genkendelige. Barn, som gradvis overtog kontrollen over forældrenes økonomi, og deretter systematisk tømte kontoene deres. Barnebarn, som flyttede ind hos isolerede ældre, og overbeviste dem om at overføre ejendom og ejendeler. Slægtninger, som brugte skyld, frygt og manipulation for at trække ud penge, ejendom og kontrol fra sårbare familiemedlemmer. Ældreovergreb, lærte jeg, var langt mere vanlige end de fleste indså, og økonomisk udnyttelse af familiemedlemmer var en af de mest ødelæggende og underrapporterede former. Ofrene følte sig ofte for skamfulde til at søge hjælp, for skyldige til at anmelde sine egne barn, for forvirret over, hvad som skete til at vide, hvordan de skulle kæmpe imod. Jeg blev en talsmand og hjalp andre ældre med at forstå sine rettigheder, navigere i juridisk beskyttelse og finde den emotionelle støtten, de trængte for at modstå manipulation og kræve respekt. Jeg delte historien min på støttegruppemøder og viste andre ofre, at det var muligt at bryde fri fra familiemisbrug og bygge et liv værd at leve. Arbejdet var følelsesmæssigt krævende, men dybt tilfredsstillende. Hver person, jeg hjalp, føltes som en liten sejr mod kræfterne, som engang havde prøvet at ødelægge mig. Hver succeshistorie forstærkede min overbevisning om, at styrke kunne opstå selv fra de mørkeste svig. En af personerne, jeg jobbede med, var en mand ved navn Georg, hvis datter havde overbevist ham om at sætte navnet hendes på alle kontoene hans slik, at hun kunne hjælpe ham med at administrere økonomien. I løbet af 2 år havde hun systematisk tømt sparepengene, pensionsfondet og brugskontoen hans, mens hun fortalte ham, at pengene blev investeret for hans fremtidige omsorg. Han var 80 år gammel, da han endelig forstod, hvad som skete, og da havde han mistet næsten alt, han havde jobbet hele livet for at spare. Som mig skammede Georg sig over, at han havde blitt et offer for nogen, han elskede og stolte fuldt og helt på. Som mig klandrede han sig selv for at være naiv, for at have overset varseltegnene, for at have ladt udnyttelsen fortsætte så længe. Hvordan kunne jeg være så dum, spurgte han under en af samtalene vore. Du var ikke dum, sagde jeg til ham. Du var kærlig. Du stolte på datteren din, fordi det er det fædre gør. Hun forrådte den tilliden, fordi det er det rovdyr gør.
Forbrydelsen er hendes, ikke din. Gennem vort arbejde sammen klarte Georg at anmelde datterens tyveri til politiet og få tilbage nogen af sine stjålne ejendeler. Vigtigere. Han klarte at genopbygge sin selvfølelse og skabe nye relationer baseret på ægte omsorg i stedet for udnyttelse. Hans bedring gav mig håb om, at min egen forvandling ikke var unik, at andre ofre for familiemisbrug kunne finde vejen tilbage til styrke og selvrespekt med rigtig støtte og opmuntring. Et år efter min konfrontation med barna mine skete noget uventet. Barnebarnet mit Emma, Siljes datter, tog kontakt med mig via en Facebook-melding. Hun var 19 år gammel, student på andre året i socialt arbejde, og hun havde spørgsmål om familiekonflikten, som havde resulteret i, at jeg blev fremmedgjort fra forældrene hendes. Hun havde hørt morens version af hændelserne, men endte, at det manglede detaljer i historien. Bedstemor, skrev hun. Jeg ved ikke, hvad som egentlig skete mellem dig og mamma og onkel Martin, men jeg ved, at du ikke er gal eller paranoid, som de siger. Jeg husker, hvor snil du altid var mod mig, da jeg var liten. Hvordan du aldrig fik mig til at føle, at jeg plagede dig, når jeg stillede spørgsmål eller ville fortælle dig historier. Jeg savner dig, og jeg vil forstå, hvad som gik galt. Da jeg læste meldingen hendes, følte jeg en kompleks blanding af glæde, håb og forsigtighed. Jeg var begejstret over at høre fra hende, rørt af hendes åbenbare hengivenhed, og håbede, at i det mindste et medlem af familien min fortsat som mig som en person værd at kende. Men jeg var også skeptisk til at blive dradt tilbage ind i familiedynamikker, som næsten havde ødelagt mig. Jeg ventede flere dage, før jeg svarede, og brugte den tiden til at tænke nøje gennem, hvad jeg ville sige, og hvor mye af sandheden jeg var forberedt på at dele. Emma var ung, fortsat økonomisk afhængig af forældrene sine, og sandsynligvis ikke klar til at lære det fulde omfanget af deres svig og manipulation. Kære Emma, skrev jeg til slut, jeg er så glad for at høre fra dig, og jeg savner dig også. Situationen med forældrene dine er kompliceret, og den involverer ting, som det er upassende for mig at diskutere med dig, mens du fortsat bor i huset deres og er afhængig af deres støtte. Det jeg kan fortælle dig, er, at jeg måtte tage nogle vanskelige valg for at beskytte mig selv, og de valgene resulterede i slutten på mine forhold til forældrene dine og onkelen din. Jeg ankrer ikke på de valgene, fordi de var nødvendige for min sikkerhed og mit velvære. Hvis du vil have et forhold til mig, som er adskilt fra dit forhold til dem, vil jeg ønske det velkommen. Men det måtte være noget, du vælger for dig selv, baseret på dine egne følelser og erfaringer, ikke fordi du prøver at fikse familien vor eller mejle i konfliktene vor. Hun svarede umiddelbart og sagde, at hun ville have et eget forhold til mig, at hun havde glade minder fra tiden vor sammen, da hun var yngre, og at hun var gammel nok til at tage sine egne beslutninger om, hvem hun ville have i livet sit. Vi begyndte at sende e-post regelmæssigt, og gik derefter over til telefonsamtaler og til slut personlige besøg, da hun kom til Oslo for skoleaktiviteter. Disse samtalerne med Emma blev en af de største glædende i mit nye liv. En forbindelse, som føltes ren og ukompliceret på måder, som mine forhold til forældrene hendes ikke havde været på mange år. Emma var nysgerrig, empatisk og intellektuelt ærlig på måder, som mindede mig om mig selv i hendes alder. Hun stillede gennemtænkte spørgsmål om mit frivillige arbejde, mine malekurs, mit venskab med Rosa og Helen. Hun delte historier om studierne sine, praksispladserne sine, drømmene sine om at jobbe med sårbare befolkninger, som trængte talsmænd og støtte. Jeg tror, jeg får min interesse for social retfærdighed fra dig, bedstemor, sagde hun under en af telefonsamtalene vore. Mamma snakker altid om forretninger og at tjene penge. Men du er den, som lærte mig, at det at tage vare på mennesker betyder mere end at samle rigdom. Hendes observation overraskede mig, fordi jeg ikke huskede at have lært hende noget slikt eksplicit. Men da jeg tænkte over det, indså jeg, at hun havde observeret måden, jeg behandlede folk på under vores interaktioner, da hun var yngre, måden jeg lyttede til historierne hendes, måden jeg spurgte om vennernes følelser, måden jeg lagde vægt på venlighed og empati i samtalerne vore. Barn, huskede jeg, lærer mere af det, de observerer, end af det, de bliver fortalt. Emma havde tilsyneladende absorberet lærdommer om medfølelse og tjeneste, som jeg havde demonstreret uden at indse, at jeg underviste dem.
Forholdet vort gav mig håb om, at kærligheden, jeg havde øst ind i barnas familie, kanskje ikke havde været helt bortkastet. Kanskje nogen af mine værdier, noget af min omsorg, noget af mit engagement for at behandle andre med værdighed, havde blivet overført til næste generation til trods for forældrenes forvandling til mennesker, jeg ikke længere kendte igen. Emma blev uteksamineret fra højskolen i fjor med en grad i socialt arbejde og en job klar hos en ideel organisation, som tilbyder tjenester til ofre for ældreovergreb. Hun fortalte mig, at vores samtaler om mit talsmandsarbejde havde inspireret karrierevalget hendes, at hun ønskede at hjælpe folk, som befandt sig i situationer, som lignede det, jeg havde oplevet. Du gjorde smerten din om til styrke, bedstemor, sagde hun. Du overlevede ikke bare det, som skete med dig. Du brugte det til at hjælpe andre mennesker med at overleve også. Det er den typen person, jeg vil blive. Ordene hendes bragte tårer i øjnene mine, fordi de hjalp mig at forstå noget vigtigt om rejsen min. Svigget og misbruget, jeg havde lidt af mine barn, havde været genuint traumatisk, genuint ødelæggende. Men min respons på det traume havde skabt noget positivt i verden, havde bidraget til beskyttelse og myndiggøring af andre sårbare mennesker. Min smerte havde ikke været meningsløs. Min forvandling havde ikke været egoistisk. Min frigøring havde skabt rum for mig til at tjene andre, som trængte styrken og visdommen, jeg havde fået gennem mine kamper. 2 år efter den natten, da jeg lå i sengen med en kniv under puden, lever jeg et liv, jeg aldrig kunne have forestillet mig, da jeg fortsat var fanget i cyklusen af familiemisbrug og udnyttelse. Jeg vågner hver morgen i en lejlighed, som føles som hjemme, omgivet af skønhed, jeg har skabt, og venskab, jeg har fortjent. Jeg tilbringer dagene mine engageret i arbejde, som føles meningsfyldt, og hjælper andre mennesker med at finde vejen ud af situationer, som ville have ødelagt dem, akkurat som min næsten ødelægger mig. Jeg har lært, at kærlighed ikke er ofring uden grænser. Jeg har lært, at familie ikke er en undskyldning for udnyttelse. Jeg har lært, at respekt ikke kan købes med føjelighed, og at værdighed ikke kan bevares gennem selvudslettelse. Vigtigst af alt, jeg har lært, at det aldrig er for sent at vælge sig selv, at beskytte sig selv, og skabe det livet, man fortjener. Kvinden, som engang passivt ventede på, at andre skulle definere hendes værdi, har blivet en kvinde, som kender sin egen værdi og nægter at acceptere mindre, end hun fortjener. Kvinden, som engang frygtede ensomhed mere end misbrug, har blivet en kvinde, som værdsætter sin uafhængighed og vogter den nidkært. Jeg bor fortsat i Gamlebyen, tager fortsat bussen til lægeaftaler og matbutikken, sliter fortsat nogle gange med de praktiske udfordringer ved ældes i en verden designet for yngre mennesker. Men jeg lever ikke længere i frygt for min egen familie, tvivler ikke længere på min evne til at tage gode beslutninger, accepterer ikke længere smuler af hengivenhed, mens jeg lader som de udgør kærlighed. Lejligheden min lugter af fersk kaffe og lavendelsåben, jeg køber på bondens marked. Væggene mine er dækket med akvarelmalerier, jeg har lavet, fotografier af venner, jeg har valgt, og bøger, jeg har læst, fordi de interesserede mig. Køkkenbordet mit, da jeg engang sat alene og lurte på, hvorfor barna mine så ud til at hate mig, er nu ofte okkuperet af Rosa eller Helen eller andre venner, som kommer indenfor for te og samtale. Kniven, jeg engang opbevarede under puden, er returnet til køkkenskuffen, da den hører hjemme, og bruges nu til at hakke grøntsager og skære frugt. Værktøj for næring i stedet for våben for forsvar. Nogle gange, sent på kvelden, når lejligheden er stille, og byen lægger sig til ro rundt mig, tænker jeg på vejen, som førte mig hit. Jeg tænker på den 19 år gamle jenta, som giftede sig med Rolf, med så mye håb og tillid til fremtiden. Jeg tænker på den unge moren, som gav alt, hun havde til barna sine, i troen på, at kærlighed ville skabe kærlighed, at ofring ville generere taknemmelighed, at hengivenhed ville blive gengældt. Jeg angrer ikke på, at jeg elskede dem så fuldstændig, selv om den kærligheden ikke blev gengældt eller engang husket. Kærlighed er ikke en transaktion, som skal evalueres baseret på afkastningen. Kærlighed er et valg, en gave, et udtryk for de bedste delene af os selv. Det jeg angrer på, er at have blivet så længe i forhold, som havde blivet giftige. At have ladt mig blive reduceret og udnyttet af mennesker, som havde glemt, hvordan man værdsætter gavene, de modtog fra andre.
Jeg angrer på årene, jeg brugte på lage undskyldninger for deres kulde, accepterer deres forsømmelse som naturlig, og overbevise mig selv om, at det forvente bedre behandling var egoistisk eller urealistisk. Men selv de ankerfølelserne føles mindre bitre nå, end de engang gjorde, fordi jeg forstår, at hver erfaring, selv de smertefulde, selv de ødelæggende, bidrog til kvinden, jeg har blitt. Styrken, jeg fandt til at modstå barnas manipulation, blev tjent gennem år med at blive manipuleret. Klarheden, jeg fik om sunde relationer, blev skærpet af år med at deltage i usunde. Min frihed blev ikke givet til mig. Den blev kæmpet for, fortjent, krævet gennem min egen beslutning om at slutte at være et offer og begynde at være en talsmand for mit eget velvære. Hvis du lytter til denne historien og genkender elementer fra dit eget liv, hvis du nikker og tænker på dine egne familiemedlemmer, som behandler dig som en forpligtelse i stedet for en gave, hvis du lurer på, om det er muligt at bryde fri fra mønstre af misbrug og forsømmelse, som har defineret forholdene dine i årevis, vil jeg, at du skal vide, at forandring er mulig. Det er aldrig for sent at vælge sig selv. Det er aldrig for sent at kræve respekt. Det er aldrig for sent at gå bort fra mennesker, som konsekvent undlader at værdsætte dig, selv om de menneskene er dine egne familiemedlemmer. Loyaliteten, du føler over for familiemedlemmer, som udnytter dig, er ikke egentlig loyalitet, det er betinging. Skyldfølelsen, du føler for at sætte grænser med folk, som sårer dig, er ikke egentlig skyld, det er manipulation. Frygten, du føler for at leve uden godkending fra folk, som konsekvent misbilliger dig, er ikke egentlig frygt, det er vane. Du kan bryde betinging, du kan modstå manipulation, du kan ændre vaner, som ikke længere tjener dig. Du fortjener relationer baseret på gensidig respekt, ægte hengivenhed og delte værdier. Du fortjener at blive set og hørt og værdsat for den du er, ikke udnyttet for hvad du kan tilbyde. Du fortjener kærlighed, som ikke kræver, at du gør dig mindre, fattigere eller mindre autentisk for at tjene den. Vigtigst af alt, du fortjener at leve uden frygt i dit eget hjem, uden angst for dine egne familiemedlemmer, uden konstant tvivl om dine egne opfatninger og evner. Natten, jeg indså, at barna mine havde ledt nogen til at rane mig, var den værste natten i mit liv. Det var også begyndelsen på det bedste kapitlet i mit liv, fordi det tvang mig til at slutte og lade, som om forholdene vore var sunde, når de faktisk var farlige. Frigøring er ikke let. Forvandling er ikke behagelig. At vælge dig selv, når du har brugt 10 år på at vælge alle andre først, kræver mod, du kanskje ikke ved, at du besitter. Men du besitter det. Det er der, og venter på, at du skal få tilgang til det. Venter på, at du skal bestemme dig, for at du betyder nok til at beskytte. At du er værd nok til at forsvare. At livet dit er værdifuldt nok til at bevare fra folk, som ville ødelægge det for sin egen bekvemmelighed. Din historie trænger ikke at ende med offerstatus. Din historie kan blive en om overlevelse, modstand og til slut triumf. Din smerte kan blive din styrke, dit traume kan blive din visdom, og din frigøring kan inspirere andre til at finde sin egen frihed. Har du nogen gang følt, at dine egne familiemedlemmer så dig mere som en byrde end en velsignelse? Har du nogen gang luret på, om menneskene, som hævder at elske dig, faktisk jobber mod dine bedste interesser? Jeg håber, historien min giver dig tilladelse til at stole på instinktene dine, til at undersøge mistankene dine, og til at handle for at beskytte dig selv mod folk, som vil skade dig. Selv om de menneskene tilfældigvis er dine egne barn eller andre familiemedlemmer. Hvis denne historien traf dig, hvis den hjalp dig med at føle dig mindre alene i kampene dine, eller gav dig håb for din egen forvandling, vær så snil og lik denne videoen og abonner på kanalen min. Din støtte hjælper mig med at fortsætte og dele disse vanskelige, men vigtige historierne. Og det hjælper med at sikre, at andre mennesker, som trænger at høre dem, vil kunne finde dem. Sammen kan vi bryde tavsheden rundt familiemisbrug og udnyttelse. Sammen kan vi støtte hverandre i at vælge værdighed frem for føjelighed, selvrespekt frem for at tækkes andre, og autentiske relationer frem for giftig loyalitet. Tak for, at du lyttede. Tak for, at du bryr dig. Og tak for, at du tror, at hver person, uanset alder,
fortjener Å blive behandlet med respekt og venlighed af de menneskene, som hævder Å elske dem.